Velkommen til Love Fitness. Vi har en cardio killer. 15 minutter, 10 sekunders pause, 50 sekunders træning. Det er 15 forskellige øvelser. Det er bare lige på hårdt og brutalt. Ingen udstyr. Jeg bruger min Ugi Ball lidt i mine mountain climbers og sådan lidt forskelligt, men det kan man jo vælge, om man vil have nogle håndvægte, noget Ugi Ball eller noget sandbag med. Det styrer man selv. Yes, det tror jeg, det var det. Vi starter, og jeg sætter ordet i gang. Og den første er burpees, og der kan I jo som altid vælge, om I vil køre med eller uden armbøjning. Og jeg kører jo selvfølgelig med. Knæene, hvis I synes, det er bedre. Der er 6 sekunder. Skru lige lidt op for Bibi Lip. Mountain climb næste gang. Husk bagdelen ned. Jump squats. I skal ned i de knæ. Russian kicks. 50 sekunder. Husk, bagdelen skal med op. Op. Lunge jumps. Her kan man vælge og gå tilbage. Yeah.
Det ligger meget, meget vægt på, at jeg får det bagerste ben langt tilbage. Så I får det her sindssygt pres på lårballer. Sørg for, at I har fødderne, eller røven, bagdelen ned, og at I kommer ind med knæene, så I kommer ind her. Pas på, at I ikke står heroppe. Surfer. Kommer ned her. Foden på ydersiden, eller hånden på ydersiden. Hold op. Det syr jeg fuldstændig til hele opvæsset. Min ben er helt træt. Jeg holder pause i dag i morgen. Mountain jumper. Den er lidt mountain climber-agtig, men I skifter mere op i luften. Tuck jumps. I bliver her, så hopper I op. Så er det frog hopper. Så I kommer ind. Op her.
ninja jump tuck. Eller ninja jump. Man kan vælge, hvis ikke man kan lave ninja jump, så kan man vælge start her. Kør ben op. Ned igen. Modsat op. Så I på den måde får trænet jump top. Så her, hernede fra, hvor I sidder, op, og så et jump top, okay? Hvis I har mod på det, så har vi jo ninja jump top. Hvis det er for hårdt med at hoppe ind og ud, så kan man gå ind og ud. Skifte lige højre og venstre. Tro mig, det er også hårdt. Sørg for at holde bagdelen nede. Så er det speed skater. Vi laver den så en lille smule hurtigere. Gerne ned og røre. Op hver gang. Op med skuldrene. Så I laver en løft og en ud. Sørg for, at lænden i gulvet her igen. Den her gang med jump tuck, hvis man vil det. Ellers bare en almindelig burpees, eller burpees uden armbøjning, burpees med knæ, med armbøjning på knæ. At I ikke bare hopper ind her og står med rumpetten op. Den skal ind og ned. Ræk jer op her. Sæt af. Ikke nogen rumpetter, der strider. Yeah.
Det var 15 minutter. Og en hård 15 minutter, vil jeg sige. En cardio killer, kan man vist godt kalde den. Men 15 minutter, rigeligt, rigeligt, hvis man skal have pulsen op, og man skal have brændt en masse kalorier af, og man skal have brugt nærmest samtlige muskler i hele ens krop. Mere end rigeligt. Så håber, I synes, det var sjovt at være med, og vi ses igen snart. Jeg tager i hvert fald lige en pause i dag. Det skal I også huske at gøre en gang imellem. Vi ses!